Overordnet bliver dopingmidlerne inddelt i 3 grupper: anabole steroider, centralt stimulerende midler og andre midler som væksthormoner og EPO. Anabole steroider har en muskelopbyggende effekt og bliver brugt meget af dem, som vil opbygge store muskler hurtigt. De almindelige bivirkninger blandt mænd er hårtab, vækststigning, vækst af brystkirtlen og sterilitet. Kvinder kan miste menstruationen, og de risikerer også sterilitet. Desuden får de maskuline træk blandt andet forstørret klitoris, øget skægvækst og mindre bryster. Hos begge køn øges risikoen for åreforkalkning, hjerteinfarkt og leverskader. Som barn eller ung reduceres vækst af bumser, sprækker i huden, rynker, vækststigning og senere muskelskader. Det er også dokumenteret, at anabole steroider fører til øget aktivitet. Man mener, at voldshandlinger og enkelte selvmord kan være på grund af anabole. Især i kombination med alkohol kan anabole steroider medføre voldsomme recidivebrud, hvor nogen helt mister kontrollen over sig selv og sine handlinger. Det fører også til depressioner og forvirringstilstande. Centralt stimulerende midler fremkalder ting som reduceret træthedsfølelse og øget udholdenhed. Disse midler fremmer også aggressive handlinger. De mest kendte centralt stimulerende midler er amfetamin, kokain og efedrin. Disse midler kan fremføre personlighedsforstyrrelser som forfølgelsestanker, forstyrret virkelighedsopfattelse, hallucinationer, uforudsigelig adfærd, som kan være voldelige, ufrivillige bevægelser, krampeanfald, uro, angst, søvnproblemer, vægttab og i værste tilfælde hjerterytmeforstyrrelser, hjertestop og pludselig død. Væksthormoner og EPO tilhører den sidste gruppe. Bivirkningerne er muskel- og ledsmerter og store væskeansamlinger i kroppen. Misbruger du disse stoffer over længere tid, kan du få sukkersygdomme og unormal vækst af hjerte, lunger, knoglevæv og andre organer. Misbruger du EPO, øger du faren for blodprop, hjertestop, slagtilfælde og pludselig død.